Same procedure as last year. Same procedure as every year. Så synes jeg, vi skal udbringe en skål. For din mand Martin, som desværre ikke er her mere. Jeg savner bare Martin så meget. Alt skete her i de år. Det er jo lidt spændende i år, for Finn kommer jo. Fuck. God aften. Hej, skat. Så er du lige der. Det er Finn. Hej, Finn. Dag, min ven. Ham Finn er han ikke også den første, din mor ser, siden det der med din far? Jo. Du har simpelthen taget kranskage med. Blomster er så kedeligt, altså jeg lavede dit horn. Det skulle ske på et eller andet tidspunkt. Og han skal altså have en chance. Der har vi torskens øje her. Kvinder, der snakker om, hvad de har drømt, eller når mænd snakker om vin, bliver det kedeligere. Kan du lide ham? Ja. Han er snot dum. Han er simpelthen så røvirriterende. Jeg har lyst til at smadre ham. Vi skal have gang i en af de her bordbomber. Finn! Det er først til senere. Undskyld. Er det fordi, det er en dyr en? Okay, så det er mig, der ødelægger en god stemning. Skål. Bum, Karl. Så kommer vi årets sat senere på aftenen. Jeg forstår det bare Det er ikke. en tradition, Finn, ikke? Altså, det må vi da heldigvis mange af, ikke? Nej, godt nytår. Har I haft en god aften? Ungerne, de er her ikke. Hvad er det, det har lavet?